Jeg skal snakke med dig. Så hvornår du været interesseret i at tale med mig? Drop det pis. Sæt dig. Awesome. Vi sætter os. Jeg ved, hvad du har gjort. Interessant. Jeg snakkede med din kone i går. Hun har fortalt alting, du har gjort med Mads. Jeg ved ikke, hvad du snakker. Det burde du. Du har slået Mads ihjel. Din psykopat. Mads var svag. Mads fortjente det ikke. Der er mange, der ikke fortjener, hvad der sker i livet. Men ved du hvad? Det sker alligevel. Du rører spillet for det her. Og lad mig indspørre med mine egne tanker. Sikke en løsning. Så længe at du spørger ind bag trammer, så kan vi alle få noget ro. Kom nu ikke for godt i gang. Du kan jo sikkert også stoppe et jordskælv med et plaster. Du kan i hvert fald ikke stoppe mig med din fimsede autoritet. Og en ting til. Hvad er der? Jeg vil tjekke mit bagagerum.